Stadsing er en virksomhed, der historisk set har levet af at sælge rengøringsmidler. Men i dag der er vi en komplet og total leverandør af alle produktgrupper til professionelle inden for rengøringsmidler, rekvisitter, catering, arbejdstøj og værnemidler og safetyudstyr. Det vigtigste i en webshop er hastighed. Alt andet kan i min optik være lige meget, hvis ikke hastigheden er med. Og det er det samme, vores kunder siger. Performance har vi i fokus hele tiden. Og vi stiller os ikke tilfreds med, at vi opnår en ny performance, så kigger vi altid, er der så steder, vi kan forbedre endnu mere. Målet med den nye webapp, det er simpelthen at gøre hele den her bestillingsproces endnu enklere for vores kunder. At de kan lave egne bestillingslister, som kun indeholder det, de præcis skal bruge. Så den løsning, vi kommer med, den er fuldstændig unik, for den eksisterer ikke hos nogen i dag. Så vi glæder os utrolig meget til at få den i luften. Det vigtigste for mig ved et PIM-system, det er fleksibiliteten og også begrænsningen. Forstået på den måde, at vi har nogle kompetencer her i huset, der kan administrere og varetage den meget komplekse håndtering af vores data, så har vi dem, der egentlig kun har til opgave at putte i kasser. Og der er det utrolig vigtigt, at systemet kan mestre begge dele. Det var vores helt store udfordring før, at vi skulle lede efter oplysningerne alt for mange steder. Det har vi fået samlet nu, så vi kan slå tingene op på kryds og tværs. Det, jeg møder hos Noric, det er en dejlig afslappet stemning og dialog, og vi har en god pingpong frem og tilbage, også omkring løsningerne. Og så har jeg frem for alt en rigtig hurtig respons, hvis jeg fejlmelder noget. Det er helt klart, at det kommer til at have indflydelse på vores vækst. Vi går jo langt mere efter et privat marked, og hvor det er private virksomheder, og hvis ikke vi er til stede online, og hvis ikke ting er automatiseret, som de er blevet, så er det jo klart, at vi er ikke konkurrencedygtige derude. Så kan vi ikke måle os digitalt, jamen så er der aldrig nogen, der opdager os. Så det kommer helt klart til at have en afgørende effekt på vores fremtid. Jeg kan sagtens anbefale Noric, for jeg synes, vi har en rigtig god pingpong frem og tilbage, en rigtig god dialog, og jeg føler i hvert fald, at uanset om man har kompetencerne eller ej, så møder jeg en forståelse for, at der sidder en kunde, der faktisk ikke er programmør, som skal have det formidlet på en anden måde.